Kan jeg give dem en for at underholde, Lasse? Men du giver dem alle, så bliver de farlige. Ja, du får lige en spids, altså. Hvordan tager du den af med dine tænder? Fordi de kan ikke brækkes af, de er for elastiske. De er sådan, de kan ikke knække. Så fint. Kom on, altså. Bare slift. Jeg skal slift med hjem. Ja. Jamen, der har vi ikke mere. Vel? Nej, vi ved godt, det er det der, men dem får vi ikke. Nej, vi er til piberen. Ja, det er til pibernes, ikke? Hvor vi virer med hovedet. Vi er hjem til piberne. Ja, det er det. Ja, det er de små piber. Kæft, Lasse, det er en sko i en grisbæg. Hva? Sådan er mine sko. Kan de bedre lide græs i mine sko? Jeg tror heller, de vil have græs, end de vil have mine sko. Kan de bedre lide smæk eller is? Smæk. Nu går vi hjem af, Lasse. Ja. Se dem lige, bare fordi jeg har den pose med. Det er en grisbæg overalt. Vi må se, om vi kan komme forbi lige 5 minutter. Så, lad os lige følge med her. Yeah. Det er jo nemt, at vi skal hente det hjem. Det er jo bare at sætte sådan lidt grene med. Yeah. Jeg ved nok, at vi lukker her inden vi er vel. Ja, nu får vi. Farvel, siger vi. Ja, farvel for hønsene. Ja, jo, lige måde.
Så er heller ikke søger og vende lige. Den tror, du har noget af ude. Ja, se, vi slipper. Vi slipper. Ja, vi fik Lasse lige på video. Hold det der op, hvor de er. Ja. Ej, det er ikke for alvor, vel, Lasse? Nej.